Velkommen til Biltesteren og Polestar 2. Jeg starter lige med det kommercielle. Denne video viser vi i samarbejde med Ondu Kør, som er bilforsikring, som du kender det, bare 100% digitalt. Alt foregår i en smart app, hvor du selv skræddersyr din dækning og din selvrisiko, antal kilometer, og du får selvfølgelig din pris med det samme. Er du samtidig en kyndig bilist, så kan du få 20% rabat, hvis du klarer dig godt i Ondus Test Drive-funktion, som holder øje med din kørsel i 1-2 uger via din smartphone. Du kan se mere om Ondu Kør på appen Ondu Kør eller på hjemmesiden, der hedder ondu.app. Og det er lige præcis et år siden, at jeg var ude at køre i Polestar 2 for første gang til en præsentation. En bil, som jeg allerede dengang glædede mig rigtig meget til at komme ud og køre i. Dels fordi det altid er fedt, når der er nyt fra den skandinaviske bilfront, men også fordi jeg synes, at Polestar 2 er en bil, som er sindssygt flot på udseendet. Den minder jo rigtig meget om min yndlings, i hvert fald på det nuværende program hos Volvo, min yndlings Volvo S60, som jeg synes er noget af det smukkeste Volvo nogensinde har lavet. Og inden jeg begynder at fortælle om min oplevelse med den her Polestar 2, jeg har været på langfart i den, jeg har haft øl i bagagerummet, jeg har haft en campingvogn på krogen af den, så skal vi lige have lidt af det fra præsentationen dengang for et år siden. Polestar 2 er en bil, som jeg har glædet mig rigtig meget til at komme ud og køre i. Jeg synes hele setupet omkring Polestar er ret spændende. Det her med, at bilen skal bestilles online og kun kan udleveres 5 forskellige steder i landet, det er der noget nytænkning over, og det kan jeg egentlig godt lide. Den kommer i første omgang kun i en version, Long Range Dual Motor Intro, som den hedder, med en elmotor både foran og bagi, som har en samlet effekt på, hvad der svarer til 408 hestekræfter. Momentet er på 660 Nm, 0-100 tager 4,7 sekunder. Den har en topfart, der hedder 205 km i timen, og så skal den have nyt strøm på efter ca. 480 km, hvis du vil have at køre den pænt. Det glæder jeg mig til at prøve i praksis for at se, hvor meget den egentlig kan køre på en enkelt opladning. Det må vente til jeg får bilen sådan rigtig hjem til test. Den har virkelig rigtig meget udstyr for standard. Hvor mange biler har lige varme i bagsædet for standard? Det har den her. Trådløs opladning af Mobilos. Den har digital nøgle via en app, som ikke virker helt endnu, men det kommer snart, siger Polestar. Så har den elektrisk bagklap med fodbetjening. Den har eljusterbare forsæder. Pixel LED forlygter, som er en slags matrixlygter, der lyser vildt godt. Den har et super fedt musikanlæg fra Harman Kardon, og jeg kunne blive ved. Ellers så er den rigtig meget volvosk, men det gør bestemt ingenting, for Volvo laver jo vildt smukke biler. Rattet minder rigtig meget om noget, vi har set hos Volvo, det samme med instrumenteringen og gearvælgeren med lidt god vilje, og sådan kunne jeg blive ved og blive ved og blive ved. Infotainmentskærmen har en undermenu, som vi også har set før hos Volvo. Det er for eksempel der, hvor du skal deaktivere lane assisten og den adaptive fartpilot, hvis du som jeg ikke gider at køre med det fis. Kæmpe skulderklap til Polestar for den del. Der er dog et sted, hvor den i forhold til Volvo har fået lov til at skære ud, og det er på styresystemet i infotainmentskærmen. Det er nemlig Google, der står for det. Det hedder Google Automotive Services og virker rigtig godt. Det minder egentlig meget om det system, som Mercedes har, der hedder MBUX, hvor du kan bede dig om alt muligt. Altså, hey Google, turn on the radio. Jeg skulle gerne tænde for radioen lige her. All right, here you go. Det er meget smart, så kan du have hænderne på rattet hele tiden og skal ikke sidde og fedt med det her. Hey Google, turn off the radio. Jeg skulle gerne slukke for den. Og det gjorde den der. Altså en masse Android-baserede apps og tjenester, som kommunikerer direkte med bilen. For eksempel vælger navigationen automatisk ladestationer, hvis du skal på langfart. Altså, systemet kan betale din parkering for dig og en hulens masse mere. Bagagerummet klarer omkring 400 liter, og hvis ikke det er nok, så er der en frontgud foran, som også kan rumme lidt pakkenelliger. Bagsædekomforten, den er egentlig fin nok, hvis det kun skulle være for benenes skyld. Men hvis du er højere end jeg tror 180 eller sådan noget. Jeg er 1,86, og jeg kan i hvert fald ikke være heromme på bagsædet. Mit hoved, det stod hele tiden imod loftet. Ja, det er sådan det er, og på det år, der nu er gået, siden jeg kørte i den Polestar 2, du lige har set på billederne her, så er der sjovt nok ikke blevet mere plads til voksne mennesker om på bagsædet. Omkring 400 liter kan den klare i bagagerummet, som jeg sagde lige før. Det svarer i den her Polestar 2 til 25 rammer 20 styks fra Heineken. Og de her lygter ikke,
wow. Pixel LED, som Polestar kalder dem, de lyser sindssygt godt i mørke. Jeg bor helt derude, hvor der ikke er noget, der hedder gadelys. Gadelys, det er for de fine inde i byen, som vi plejer at sige. Men har du sådan en som den her med de her lygter, så behøver du ikke gadelys, for de lyser virkelig alt op i mørke. Min sædekomfort, den er god, som sagt. Jeg sidder i et sæde, der sådan er lidt til den hårde side, men det kan jeg egentlig også bedst lide. Jeg bryder mig ikke om de her lænestols bløde førersæder i bilerne. Jeg savner et head-up display på Polestar. Det er altså lidt for nærligt her i 2022, at det ikke er standard i jeres bil. 1500 kilo må den have på anhængertrækket, og da den danske importør har været så generøs at bruge 15.000 kroner på et semi-automatisk anhængertræk til bilen her, så var det jo bare med at finde en campingvogn til den og få den på krogen. Så jeg ringede til min gode ven Samuel hos Vonsil Camping i Kolding og sagde, Samuel, har du et eller andet, som kan matche en Polestar 2? Ja, ja, siger Samuel så til mig i telefonen. Du kommer bare og henter en helt ny knaus, en 60-års jubilæumsmodel. Og en times tid efter, så stod jeg i Kolding og fik campingvognen på krogen af den her. Og jeg har jo før kørt elbiler med campingvognen på krogen, som plejer at være en rigtig fin oplevelse. Dels fordi, at elbilerne jo oftest enten har baghjulstræk eller firehjulstræk, og det er jo altid godt, når man har noget på krogen. Men også fordi, at de her elbiler jo har fuld moment allerede fra det øjeblik, jeg træder på speederen. Og det er altså også godt, når du har en campingvogn på krogen. De bruger bare en hulens masse strøm. 386 km rækkevidde havde jeg, da jeg trillede ud af Kolding. 97% viste batteriindikatoren, men det var altså inden jeg fik campingvognen på krogen. Jeg har 72 km fra Vonsild Camping og hjem til mit hjem. Rigtig meget motorvejskørsel og en lille smule landevej. Jeg holdt den med 100 km i timen ude på motorvejen og 80 km i timen på landevejen. Og da jeg kom hjem, der havde jeg stadig 59% strøm på batteriet. Og det synes jeg faktisk er ret godt taget i betragtning af, at jeg kørte rundt med 1400 et eller andet kilo på anhængertrækket. Med til historien hører også, at Polestar 2 er en rigtig fin campingtrækker. Jeg mangler på ingen måde kræfter, når jeg triller afsted med de her knap 1500 kilo på krogen. Jeg tror, at den sagtens kunne trække afsted med 2 tons, måske endda 2500 kilo, uden at det ville gøre det store på andet end forbruget af strøm selvfølgelig. Den ligger rigtig godt, campingvognen, efter Polestar 2. Ja, den kører jo også rigtig godt uden campingvogn på krogen. Rent faktisk, så synes jeg, at den her Polestar 2 er sådan en driver's car for mig. Altså, det er en bil, som jeg rigtig godt gider at køre en omvej i, når jeg skal i et eller andet. Bare fordi den kører rigtig godt. Styrresponsen og retningsstabiliteten er, som den skal være. Og så er den også pænt støjsvag. Det betyder jo også noget i det samlede billede. Jeg skal også lige fortælle dig, at jeg var i Roskilde i den forleden, eller i omegnen af Roskilde. Der er 266 km fra mit sydvestjyske hjem. Og da jeg kørte hjemmefra, havde jeg 90% strøm på batteriet og en estimeret rækkevidde på 380 km. Da jeg nåede det sted, jeg skulle være ved Roskilde, der havde jeg en rækkevidde på estimeret 112 km og 28% strøm tilbage på batteriet. Det synes jeg faktisk er rigtig flot taget i betragtning af, at bilen her den jo vejer 2,2 tons, og at jeg kørte næsten 130 km i timen på motorvejen hele vejen.